En af fordelen er, at de har en bred uddannelse, så vi kan egentlig placere dem mange steder i organisationen. Fokus på samarbejde i grupper, det er noget, som jeg sætter stor pris på i dag. Jeg kan forstå andres fag, og jeg kan også lede efter noget interesse, jeg har, og bevæge mig i den retning. Så har man nogle kompetencer, qua at man har et længere uddannelsesforløb bag sig. De er ret hurtige til at, hvad kan man sige, danne sig et billede af opgaverne og se opgaverne eller teorien brugt i praksis. Jeg kommer direkte fra skolebænken, så noget af den teori og viden, som jeg sidder med, har været ny for afdelingen. UCN-dimensenter, de kommer med en meget praktisk viden, som gør, at det er nemt for os at få dem hurtigt i gang med opgaverne. Der synes jeg, UCN har været utroligt dygtig til at forberede os på den rejse, vi har været på, og gøre os klar til det endelige mål, som er at komme ud for et arbejde og bidrage.